Det er typisk. Undskyld, jeg havde lige nogle problemer, hvor Google absolut ville have mig til at verificere, at det var mig. Så I fik slet ikke velkomsten med, jeg lige lavede. Undskyld forsinkelsen. Velkommen til endnu en livestream her fra Nordic Anglers og fra mig. Nu skal jeg lige have sat tingene rigtigt op her igen. Det beklager jeg. Det var da irriterende. Det var YouTube, der ville have mig til at verificere, at... hvad fanden er det, sker her? YouTube, der vil have mig til at verificere, at jeg rent faktisk var mig. Jeg skal lige høre, om I kan alle sammen kan se det her, og om lyden går tydeligt igennem, og om det hele går tydeligt igennem. Så skal jeg lige have rettet kameraet til nu her, fordi det var da vældig, vældig frustrerende. Men det går nok alt sammen. Men skriv lige i kommentaren, om det hele står rimelig skarpt, og om I kan høre mig, og om I kan se mig. Fordi mine systemer siger, at det hele er rigtigt, men det er jo ikke altid det samme som, at det rent faktisk er det. Så jeg venter lige på at se, hvad for nogle kommentarer, der kommer derude. Super. Fedt, mand. Hej Michael og Michael og Thomas og Sigurd og Rune og Mr. Shibil og Christian og Thomas og alle mulige andre. Vi skal binde flue i dag, og det har jeg glædet mig til. Jeg har glædet mig meget til det her livestream. Det synes jeg altid er sjovt, og sådan en, hvad skal man sige, en fed måde ligesom at få vist noget fluebinding på. Og forhåbentlig så sidder I alle sammen klar med stikker derhjemme. Det er ikke sikkert, at I binder en flamme og en strusetyv, men så binder I sikkert noget andet spændende, som I mangler over i jeres boks. De to fluer, vi skal binde i aften, er to fuldstændig eventyrligt gode fluer. Det er fluer, som fisker virkelig, virkelig godt, og som fanger fisk. Særligt så er jeg personligt rigtig, rigtig glad for den her strusetyv, fordi de her flatwing-fjer er fuldstændig umulige at få fat i. Så kan man sgu bare erstatte dem med strus, og så kører bussen sådan set. Så det er to forskellige fluer, selvfølgelig meget forskellige sådan i deres anvendelse, men også i, hvad skal man sige, farvekombinationerne og sådan nogle ting der. Så er det to fluer, jeg synes, man skal have i sin boks. Flammen er en af de fluer, jeg har fanget allerflest fisk på gennem tiden. Der var en periode, hvor jeg ikke fiskede med andet nærmest, og strusetyven er virkelig, virkelig en fed måde at lave en tobis på, og det er rigtig godt at have en tobis i sin boks. Hvis man for eksempel lige en dag render ind i, at der kommer en eller anden og fortæller en, at der er tun, så er det ret godt at have nogle tobis-imitationer for eksempel. Ikke at det er noget, der sådan hænder så ofte for mig, men det skete der trods alt i år, og det var fantastisk. Så langt, så godt. Så tænker jeg måske egentlig, at vi bare mere eller mindre skal gå i gang med at binde nogle fluer. Hvad siger I til det? Skal vi ikke det? Jeg har jo legnet op her og sørget for at have alle mine ting klar. Det synes jeg jo kun er på sin plads, når man nu skal lave noget live. Så nu tager jeg lige min saks her. Det er faktisk det eneste, jeg skal bruge, en trådholder. Som sagt, så den første flue, vi skal binde, det er også den, der sidder i stikket. Det er en flamme, og flammen, det er en god flue. Den her, den er sådan lidt turboagtig, den har fået lidt ekstra, og vi kommer til at pimpe den en lille smule i forhold til, hvad skal man sige, sådan en helt klassisk flamme. Faktisk så burde jeg måske gøre sådan der med stikket, og så sådan der med kameraet, sådan så det bliver rent sort baggrund med min trøje, det tror jeg er bedre. Nu kører vi, det kan jeg se, det er nok snak. Det første, vi skal bruge, er selvfølgelig en krog, og her bruger jeg en Arix Lightstinger, og der er både 6'eren og 4'eren og 8'eren faktisk rigtig, rigtig fint til den flue her. Man kan have flammen her i flere forskellige farver, og den fungerer rigtig, rigtig godt i flere forskellige farver. Det, som bare er vigtigt, når man bruger den her, jeg vil lige gå i gang med at binde her, så jeg starter lige med at lægge noget bindetråd på. Jeg bruger bare en hvid bindetråd, det er ikke så vigtigt her. Det som er vigtigt, når man binder den flue her, det er, at den ligner jo ikke rigtig noget som helst. Altså det kan vi sgu ikke komme udenom. Flammen ligner ikke noget som helst, men den er enormt pink, og den er enormt god, hvis man fisker den enormt hurtigt. Så derfor, den her, den fisker jeg typisk med stangen under armen, og så bare alt, hvad den overhovedet kan trække. Og det, man kan sige, som også er med flammen, det er, at det kan godt være, at
fiskene gennemskuer den og bare følger efter den lang tid. De fleste af de fisk, jeg fanger på flammen, de tager den helt ind ved stangetoppen, og så har jeg set dem i lang tid. Så jeg fisker den typisk på flydelinen, og så fuld hammer på, og så belaster jeg den. Og det, den så kan bruges til, det er også i det hele taget til bare sådan at afsøge vand. Så det er et super, super godt mønster at have i boksen til, når man bare tonser hen af kysten, har fundet sig et godt badekar, eller hvad det nu er, og så bare hammer igennem. Fordi hvis der er fisk, som er på jagt, eller som er aktive, så vil de 100% sikkert følge efter fluen. Nogle gange kan det være lidt svært at få dem til at tage, og de fleste fisk tager ikke langt ude på den her flamme, når man fisker den så hurtigt. Men den er enormt effektiv til at finde fiskene. Og hvis man så har fundet nogle fisk, haft en følger, som ikke bider på, så er det jo sådan set bare at kaste ud, og så hurtigt lige skifte til en, det kunne være en høtyv, eller noget i den stil. For så har man fundet nogle fisk, og så kan man fiske videre med høtyven, så ved man, at fisken er der. Og hvis man holder flammen op en til en mod en høtyv, så tror jeg, at flere fisk vil bide på høtyven. Men der er flere fisk, der vil se flammen og reagere på flammen, så den er sådan et virkelig, virkelig god, også sådan et afsøgende mønster. Opsøgende mønster. Nå, det er det første. Så skal vi bruge noget, fordi den skal belastes lidt, fordi jeg godt kan lide at fiske den så hurtigt. Man kan også bare fiske den på en intermediate line, så behøver man ikke belastning. Men hvis man fisker en intermediate line, så er det svært at se følgerne. Så den er faktisk bedst, hvis man belaster den lidt, og så fisker den på en flydeligt line. Så jeg tager noget non-lead wire her. Og så vikler jeg sgu bare det rundt om krogen. Sådan der. Vi ser, hvad der sker her. Den her krog er en Arix Lightstinger, altså NS-122. Og det synes jeg er en fuldstændig eventyrlig god krog til den flue her. Sådan der. Så fordi jeg godt kan lide, at flammen den er sådan... lige at pimpe den en lille smule, så den ikke bare, altså den kan jo godt i princippet bare bestå af det her, pink mylarrør. Men jeg kan godt lide at give den lidt mere liv og lidt mere gang i den, så jeg tager lige en lille smule, det kan være marabu, men det kan også være sådan noget meget, meget, meget hissigt fluorescerende materiale som det her. Det her er sådan et ret fedt nyt materiale, jeg er begyndt at bruge til en hel masse ting. Det hedder streamer dubbing, og det er sådan noget meget langfibret noget, som er virkelig godt til at lave rejer og alt muligt forskelligt. Det er enormt blødt, så det er meget levende samtidig med. Så det binder jeg lige lidt af ind her. Ned. Så kommer vi til at klippe det af, så det bliver en hale. Så klipper jeg det lige lidt her, så det ikke bare bliver sådan helt. Så det ikke bare bliver sådan helt over. Nu må jeg heller lige vise jer, hvordan jeg gør. Så det ikke bare bliver sådan helt stumt. Så den taperer lidt sådan der. Og måske faktisk lige det længste, der klipper den. Jeg klipper sådan en skrå på, så den taperer. Men det her er enormt fluorescerende. Og når jeg alligevel har bundet det her ned, så kan jeg lige så godt bare binde lige så løst hen over det hele vejen op til øjet. Sådan der. Så tager jeg simpelthen bare det her. Så vender jeg det bare bagover igen. Fordi på den måde, så får jeg sådan set lavet det fyld, som er rart at have kroppen fyldt. At have det her mylarrør, som vi skal binde hen over her, have det fyldt ud med. Så kan man jo, hvis man havde lyst, kunne man godt lave den langt, men det har jeg faktisk ikke, så jeg klipper det lige ned her, så det taperer. Så mere fluorescerende på den her. Sådan der. Så kan I godt se, fordi så har jeg faktisk lavet sådan en lidt sådan tyk krop, som det hele passer på. Lidt længere ned med kameraet, når jeg har zoomet ud. Nå, men det er ikke meningen, det er sådan set ikke meningen, man skal se fluen, når jeg har zoomet ud. Der er det meningen, man bare skal se mig. Det er for, at jeg kan vise nakker og sådan nogle ting, strus og sådan noget der, som vi kommer til senere. Så er det her bundet rigtig, rigtig godt fast, og så skal vi sådan set bare i gang med resten af fluen. Og til det der skal vi bare bruge det her helt flue pink mylarrør. Og det er utroligt fluorescerende, samtidig så er det selvlysende. Og det er, så er der noget glimmer i og sådan noget. Det er simpelthen bare, hvad skal man sige... Alt det bedste fra alle hylder. Så er det ikke ret dyrt heller. Så det er simpelthen bare win-win-win på alle parametre, det her. Så jeg klipper sådan et stykke her af, og så typisk så den ene ende, den er sådan trævlet noget op, og den bruger vi, så vender vi fremad. Hvis man bare vil lave den uden at bruge det her, for eksempel det her streamer head dubbing, så kan man bruge det her hvide noget inde i midten. Som sådan en slags dubbing, og så kan man lave sin lidt tykkere krop af det, fordi ellers så smider man jo bare det her ud, men det er sådan set egentlig, det kan sådan set egentlig godt bruges til alt muligt, hvis man lige sådan skiller lidt ad. Ja, der er i hvert fald nok af det inde i. Sådan der. Så tager jeg mit flammerør her, den er jo hul nu. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det.
kan man godt fornemme på filmen. Præcis, Christian. Mig. Altså, det handler jo mest om fluen, det her, ikke? Men det er jo mere for sådan at kunne vise jer, så trævler det en lille smule op i den anden her. Og så skubber jeg det faktisk bare ind over her. Så sørger jeg lige for, at der ikke er så meget, der sidder i vejen. Så tager jeg min, og det her det er rart at have en GSP-tråd, fordi den kan man virkelig stramme ned. Så strammer jeg virkelig til her. Sådan så, at det her mylar, det virkelig bliver låst fast. Sådan der. Så kan I se, nu har jeg så en lidt kraftigere hale, hvor der sidder lidt af det her virkelig fluorescerende indeni også. Men det gør sådan set bare, at det giver fluen en lille smule mere volumen og en lille smule mere ja, alt muligt godt i vandet. Så tager jeg og laver en whip finish. Strammer ned og klipper af. Så skal jeg bruge noget... Skal jeg bruge noget Savagap? Det burde jeg have noget af i stedet. Og det man med fordel kan gøre her, det er sådan set at bruge sin Savagap på hele kroppen. Så man trækker godt ud i fluen her. Det her det ville være, hvis jeg skulle binde rigtig mange, så ville det have været stedet, jeg stoppede. Så simpelthen træk godt ud her, og så sørg for at give det hele kroppen noget Savagap. Fordi det er det største problem med den flue her. Det er faktisk, at over tid, så spiser havredens tænder den. Det kan godt lyde lidt flabet, men det er faktisk det, der er problemet. Det eneste, der får den her flue til at gå i stykker, det er, når man har fanget relativt mange fisk på den. Så kan selve kroppen her godt blive sådan trævlet op. Godt. Så tager jeg nu, så derfor har jeg ikke gjort det her også, fordi i den her video, hvis jeg skulle gøre det, det der Savagap, det tager lidt tid om at tørre. Så jeg tager simpelthen, og så sørger for at hive så meget som muligt i det her. Altså jeg tager hiver her, sådan så at kroppen ligger så tæt på som muligt. Så holder jeg med den anden hånd. Og så bruger jeg faktisk tænderne. Jeg har tråden, her hænger trådholderen, så bruger jeg faktisk tænderne til at holde kontra med, så jeg kan få lavet nogle tværn rundt over her. Ja, det virkede så ikke. Sådan der. Man kan måske også bruge den anden hånd, jeg ved ikke, det er sådan noget dumt ud det der, men altså det virker. Så kan jeg holde kontra nu, og så kan jeg få bundet det her godt og grundigt ned. Den her GSP-tråd er jo ret sådan glat, så man skal lige sørge for at lave nogle tørn, inden det er, man sådan set er færdig. Det kunne være, jeg skulle skubbe den lidt den her vej, så man lidt bedre kan se det hele, hvad der foregår. Ja, ja. Så siger vi det. Så trævler jeg det her helt op. Jeg vil faktisk have det her ind først. Så tager jeg en lille smule mere af det her streamer head up. For lige at give den sådan lidt mere volumen her. Der tager jeg simpelthen bare sådan et ikke så stort bundt her. Og så binder jeg det ind, sådan så det kommer til at ligge sådan, det er næsten hele vejen rundt her. Så får jeg lidt mere. Jeg får lige sådan lidt, en lille smule mere sådan, hvad skal man sige, gennemgående flue her. Sådan der. Når jeg så har gjort det, så har jeg tråden helt op ved øjet. Så tager jeg simpelthen hele herligheden her. Og så skal vi have vendt den om. Det gør jeg simpelthen ved at presse ind lige forfra, sådan så at jeg får alle de her forskellige striejavler til at stikke lige bagud i forhold til, hvad skal man sige, det svejt i forvejen har. Og det samme med den dubbing, som vendt fremad. Nu er den her alt for lang, men det klipper vi til hen ad vejen. Så jeg sørger lige for at hive alt det her tilbage. Hold fat i det. Og så binder jeg ovenpå det her foran. Så jeg tvinger det ned. Hvis jeg kan. Sådan der.
vender stramt til, tvinger det ned, så får man lige et hoved, som er sådan, det er ikke verdens mindste hoved, men det er bestemt heller ikke galt. Nu kan I godt se, det har sådan, den ser jo kæmpe, temmelig krasbørstig ud, men det kommer vi til at klippe ned alt det her om lidt. Så, sådan. Så laver jeg min whip finish. Så skal den selvfølgelig også have noget sabbag op, hvis jeg husker det. Og det burde jeg gøre. Strammer ned. Og klipper af. Så skal jeg jo have alt det her til ikke at være for langt. Først så kan jeg klippe noget af det her streamer dubbing lidt til, så det ikke bliver så voldsomt langt. Og ellers så, hvorfor fanden står det her så meget op? Det plejer det sgu ikke at gøre. Voldsomt det her. Jeg kan ikke forstå det her. Det står direkte op i luften. Prøv at se den anden, jeg har bundet her. Prøv at se, hvor meget... Det kan være, jeg skal bruge mere bindetråd. Prøv at se den her, ikke? Den har meget mere den sådan helt rigtige... Altså, det er jo ligegyldigt, fordi det snart den kommer ud i vandet, så kommer den jo til at se sådan her ud. Men her på videoen, så er der godt nok... Der er godt nok gang i strilleriet, eller hvad jeg skal sige. Heldigvis bare smide lidt. Ja, det kan jeg ikke engang. Så jeg vil ikke gøre det. Jeg plejer sgu at kunne smide lidt med lidt mundvand, og så køre det. Så. Lige snart den her har været vandet første gang, og... Så jeg kunne i princippet bare gøre det, at jeg sådan... Jeg kunne i princippet bare gøre det, at jeg simpelthen tvang det ned med mere bindetråd heroppe. Men så ville jeg få et længere hoved, og det synes jeg simpelthen ikke, jeg vil have værd, at jeg vil have. Så det her også bare krølle sammen. Ja. Det skulle heller ikke bare sådan. Det kommer til at se lidt fæsende krølle sammen ud af det her nu. Ja. Nå. Det blev sådan en, der striller lidt i alle retninger, men ja. Sådan der. Jeg synes ikke, kvaliteten på det her ser synderligt sådan godt ud, men I kan i hvert fald se her, hvordan overledes jeg har fået det her streamer-dubbing til sådan og ligge som sådan lidt hele vejen rundt om at være levende, og som samtidig giver en hel masse liv. Jeg kender nogen, som laver den her, hvor de så gør det, at de for eksempel laver et kropshackel af spagfjer, hvis man har sådan nogen tilbage. Og det ser mega, mega fedt ud. Man kan også bare lave et kropshack eller noget andet relativt blødt, som også ser super, super godt ud. Ja, men jeg tror sgu ikke, det hjælper med en dubbingbørste. Det er et godt bud, men jeg tror sgu ikke, det hjælper med dubbingbørsten. Fordi de her kunstmaterialer, de har sgu nu engang, det er sådan relativt stift. Jeg tror ikke engang, det hjælper at give den med dubbingbørsten. Prøv at se. Nu får den i vildskaben tur med dubbingbørsten. Det hjælper ikke noget. Det er simpelthen et spørgsmål om... Det blev lidt bedre. Ja. Men der er den i hvert fald, flammen. Jeg synes, den ser meget... utydelig ud, selve flammen. Altså fluen, er det rigtigt set? Er kvaliteten på det meget ringe, eller hvad? Jeg synes, det ser ud som om, at kvaliteten, i hvert fald på den her del af livestreamen, hvor jeg snakker, er betydeligt højere, end når man fokuserer på fluen. Måske også, fordi den er pink. Det er fandme, den brænder tit ud i den pink her, også selvom jeg har købt alt muligt nyt lys og ting og sager. Altså, det er min iPhone, jeg bruger til at streame fra, så... Altså i princippet burde, hvad skal man sige, kameraet i den jo sådan set være ret høj opløsning og sådan nogle ting der. Når I siger ja og jep. Ja, jeg skal sgu have fundet et bedre kamera. Det tror jeg, vi kan konkludere. Jeg skal have fundet et bedre kamera eller et bedre setup på en eller anden måde, fordi det ser sgu...
Det kan sgu ikke, altså, det kan jo ikke passe, at det kan jo ikke passe, at nu har jeg lavet de her livestreams i hvad, 5 år eller sådan noget. Og det kan jo ikke passe, at kvaliteten i takt med at teknologien udvikler sig, så bliver kvaliteten af mit ene kamera i livestreams, det bliver ringere. Det du sgu ikke. Så må jeg have fundet mig et dedikeret kamera i løbet af næste uge, fordi vi skal finde noget, der duer til det her. Måske jeg kan bruge mit Canon, det var bare så bøvlet, synes jeg husker. Det må jeg finde ud af. Det er min hovedpine. Jeg må, hvis det er bøvlet, så må det jo være bøvlet. Det vigtigste, det er sådan set, at det virker for jer derhjemme. Så må vi tage den derfra. Jeg kan godt prøve at holde den op på en anden kamera. Men den strider jo stadig, som man siger. Den er ikke god til at komme. Den er ikke god til, når man er sådan er tæt på. Det er jo sådan en GoPro 1. Jeg ved ikke, om man kan se det der overhovedet. Man kan måske godt sådan se. Det skal jeg have noget andet. Man kan se, hvordan også den dubbing der, den giver sådan en transparent effekt, som er mega fed, men den strider jo stadig voldsomt på nogle af de her. Det er sgu bare sådan det er. Det her er jo også, hvis man er spinnefisker, måske den bedste ophængerflue, der findes overhovedet. Jeg deler ned med fået baghjul nogle gange af nogle spinnefiskere, og særligt af en, som hed Peter. Og det han sagde til mig, det var, at han brugte sådan set bare sit blink til at kunne kaste sin flamme langt ud. Men der på spin kan du også spinne meget, meget hurtigt. Og så har fisken jo, hvad skal man sige, relativt meget kortere tid til at bestemme sig, og så baller de altså tit på. Men altså, I kan jo se, den ene her, den ene strid, altså, den her, den er altså, den ser noget, hvad skal man sige, mere elegant, og sådan, den har jo ikke fanget en masse fisk, så den er ret hærget, og det er nok, måske det derfor, den ikke strider helt så meget. Hvis jeres også strider, så skal I ikke få tvivl, det sker for os alle sammen. Bare lige. Altså, du kan sagtens bruge marabu. Marabu er også rigtig fint, og det er også meget levende. Men det her er stærkere, det her dubbing her. Og så er det mere fluserende. Men altså, marabu er super fint også. Marabu er super, super fint også. Marabu er måske en... Ja, nej, det ved jeg sgu ikke. Det her er virkelig også levende. Og marabu er nok en lille smule mere levende i virkeligheden. Så altså, det er jo bare at bruge det man lige synes. Nå, for pokker. Så skal vi jo til det. Så skal vi binde den næste. Hvornår der kommer flere laksevideoer? Det ved jeg sgu ikke lige. Altså, der skal jo lige være nogle laks at fange igen. Så det må man nok vente til næste år. Jeg ved, jeg skal ud og prøve at lave en laksevideo i Gudenåen en hel dag sammen med nogle andre nogen. I marts måned, men der regner jeg nu bestemt ikke med at fange laks. Det kunne være fedt at fange laks i marts måned i Gudenåen, men oddsene er ikke kæmpestore der. Så det er nok den næste laksevideo, der kommer. Nu skal vi have sat en ny krog i, og har givet den gas og har bundet en ny flue. Og dem havde jeg liggende alle materialerne til lige her. Den her er som sagt en strussetyv. Og strussetyven er... virkelig, virkelig fed. Den er for det første vildt fed i vandet, og for det andet, så er det en super, super god måde at lave en flue, som fisker lige så godt som flatwings, bare uden at man skal have fat i de her monster dyre flatwingfjer. Strus er også ret taknemmeligt i forhold til, hvad størrelse man ligesom vil lave fluen. Man kan sagtens lave en hvad skal man sige, en kæmpe lang flue, men man kan også sagtens lave en relativt kort flue, uden at skulle til at klippe de her virkelig, virkelig dyre hakler. Det første, vi skal bruge er en krog, og der tager jeg en anden riks. Det her er en curved gammarus. Og på den, der sætter jeg sådan et lille miracle head her.
De her Miracle Heads er super fede, fordi vi har kun en størrelse, og det er sådan set fint nok, fordi man kan sådan set egentlig bare, i virkeligheden, hvis man gerne vil have den lidt mindre, så kan man bare gøre den mindre. For det er lavet sådan noget helt blødt gummi, så man kan sagtens for eksempel lige klippe noget af den af, og så er den blevet noget mindre, så passer den til en mindre størrelse, så skal man også klippe en lille smule af den her henne og sådan nogle ting der. Så den her kan man faktisk klippe til, som man har lyst til. Man kan også gøre det, at man simpelthen klipper den skævt af, så man får det, der faktisk minder ret meget om sådan en wobblerske. Det er sgu også ret fedt. Der er nogle stykker i sådan en pakke her. Faktisk, så hvis man synes, så kan man sådan set også bare, fordi de er lavet af gummi, så kan man sådan set også bare skubbe dem på forfanget, efter man er færdig med at binde sine fluer. Altså simpelthen bare forfange igennem den her, og så får en flue. Det giver en rigtig, rigtig, rigtig masse, hvad det hedder, både turbulens, men også hvad det hedder, liv til fluen. Det er også super fedt til sådan nogle natfluer og sådan nogle ting der. Jeg synes, den var lidt stor til den krog, jeg har fundet frem her. Så nu har jeg klippet min en lille smule ned, så den ikke er helt så stor, men stadig har det her. Og så samtidig flytter det en masse vand. Den skal vi selvfølgelig lige have monteret her. Det er sådan set bare at trække den på krogen. Så skubber man den op, så den sidder helt heroppe. Og når vi så er færdige med fluen, så fordi det her det er blødt gummi, så kan man, så når den er bundet fast her, så kan vi bare slutte af, når man så skal have, hvad det hedder, når man så skal have monteret krogen, linen, så kan man bare skubbe det her bagover, så binde den fast. Men det er i hvert fald sådan her, vi gør det her. Universal Curve fra Arix. Ja, yeah, de to, der bliver nævnt af Johannes Junge, kunne også være fine krog. Ja, Andreas Noro, det som Johannes siger, det er helt rigtigt. Præcis, Mads. Altså, de er super, super fede, de her. Til putfluer, til havet i åen, til kysten, til alle mulige ting, og så er jeg ikke også. Lige have et par stykker af dem her siddende på en eller anden måde i sin boks, det er virkelig smart, fordi det kan virkelig, virkelig lige giv det der ekstra pift til fluen, og fluen går altså fuldstændig, fuldstændig vanvittig i vandet. I kan også tydeligt se det på den video, jeg har lavet omkring den her strusetyv. Der har vi filmet den under vandet, og den går lige sådan, som den skal. Så starter vi med at sætte noget bindetråd på, og det sætter vi bare på helt op ved øjet her. Og så binder vi sådan set bare den her gummi en fast, og så kører vi kun en lille smule tilbage her. Så er det her faktisk lidt skørt, men det er så svært at få fat i bucktail, at jeg faktisk lige i øjeblikket har nemmere ved at få fat i isbjørn. Og der skal jeg da lige vise jer. Jeg har noget fuldstændig eventyrligt godt isbjørn i butikken lige nu. Det her er bare et tilfældigt stykke af noget, der er faldt af skinnet, som jeg har taget til mig selv. Men jeg har noget virkelig, virkelig, virkelig flot isbjørn til, som vi har sat til 100 kroner pakken. Og hvis man gerne vil have fat i noget isbjørn, jeg har det kun i natur, for jeg købte et helt natur isbjørnskin, så er det her altså virkelig, virkelig, virkelig lækkert. Det er også en del af materialesættet. Jeg kan da lige finder lige materialesættet til strusetyven og linker til jer. Jeg skal lige have fat i min, jeg havde fundet det frem her tidligere, men nu tager vi den lige her. Det låter langsomt. Den lød væk. Nej, der. Hvis I klikker på det link der, som kommer til strusetyven nu, så kan I jo se materialelisten, og der kan I også se det her isbjørn, som værende en del af det. Så skifter vi tilbage, og så binder vi sgu videre. Nu er ikke alt det her product placement, eller? Det er jo sådan set det, jeg lever af. så lidt af det må I leve med. Jeg ser det jo som en,
yder en god service og orienterer om, at vi har nogle gode ting i butikken, så, så er det jo op til jer derfra, tænker jeg. Men ja, ej, jeg lavede sgu nok nogle videoer også alligevel, selvom jeg ikke havde butikken. Men, men det er da i hvert fald blevet, skal man sige, det er et lidt mere en motiverende faktor også, at jeg rent faktisk kan leve af det her efterhånden. Skal jeg skifte kamera igen? Jo? Hvorfor siger I ikke sådan noget? Jo, det er helt bevidst. Der står der trussetyven? Nej, det gør der ikke. Ej, det duer ikke. Det er sgu ikke bevidst. Det tror jeg, det er sådan noget, YouTube kunne finde på at komme efter mig for. Nu har jeg ændret det. Det er strussetyven. Det, som er vigtigt i forhold til fluen her, det er jo, at vi tager et relativt lille bundt af det her isbjørn. Fordi den eneste grund til, at vi har det med, bucktail kan også godt bruges, men isbjørn, det kan bare noget særligt. Den eneste grund til, at vi det her med, det er for at prøve så vidt det er muligt at sørge for, at hvad det hedder, at de her strusseherl, de ikke hægter så meget. Og det gør de faktisk ikke voldsomt meget. Så binder vi et lille bund af det her natur isbjørn ind. Sådan der. Jeg kan godt klippe af lidt tættere på her faktisk. Også igen, fordi man skal ikke bruge for meget af det her, så har man jo sit isbjørn til lang tid. Men også fordi sådan tobis, den faktisk, altså den, når man ser dem ude i vandet, så er de er jo designet til at kunne gemme sig og sådan nogle ting der. Så de ser virkelig, virkelig små og fine ud i vandet, selvom de er relativt, hvad skal man sige, relativt lange. Så er det altså nogle virkelig, virkelig små, tynde fisk. Så hvis man kommer til at dynke for mange materialer på det her, så kommer det simpelthen til at se klods ud og kommer slet ikke til at ligne. Så kunsten i særdeleshed med tobiser, men sådan helt generelt med fluebinding her, det er i hvert fald i de fleste tilfælde at få lavet noget, der ligner så meget noget, som er mad som overhovedet muligt. Og der er masser af fluorescerende i, faktisk også i isbjørnehårene, de er også fluorescerende. Men også i de chartreuse strusseherl og alle sådan nogle ting. Altså fisken skal nok finde den her. Den har den her store disk foran, som også påvirker fiskens sidelinje og sådan noget. Så man skal ikke være bange for at bruge få materialer. Altså, der er nogen, som laver sådan nogle tobiser som den her, der kun har en fjer, og det er det. Så et par stråler flash, og den fanger også fisk. Så godt. Det er klart, vi tilpasser det her isbjørn, sådan så det er, hvad skal man sige, sådan så det er rimelig langt, men vores strus skal være en lille smule længere. Så nu tager jeg noget strus her. Det her, det er jo bare hvid strus. Og det her, det ser jo voldsomt ud, når vi kommer til at binde det ind. Fordi sådan noget strus her, det ser ret voldsomt ud. Men det, der sker, det er, at alle de her forskellige små fibre, der sidder på de her fjer her, lige snart de kommer i vandet, så bliver det sådan en lang, tynd streg. Meget mere sådan en lang, tynd streg. Og det gør altså, at vi godt kan bruge, jeg har lige sagt, at vi ikke skal bruge nogle materialer, men tre eller fire strusseherl i hvid er super fint. Jeg kan jo prøve at vise jer. Prøv at se, hvis man tager sådan en her. Så gør vi lige sådan der. I kan godt se. I kan godt se forskellen på den, ikke? Den kommer til at ligne. Den kommer til at være sådan helt, helt, helt tynd og fin. Og ultra, ultra, ultra levende i vandet. Nu har jeg taget tre af de her. Jeg tror faktisk, jeg skal have en mere. Så binder jeg dem ind her. Jeg kan ikke huske, hvor mange jeg bruger i hvad skal man sige, i fluebindingsvideoen. Men fire er i hvert fald fint. Så tager jeg fire af dem her. Så fire binder ned her. Sådan. Klipper vi af. Klipper vi her. Hvis det er på 1,5 mm rør, du skal binde flammen, så skal du tage smålen. Det vil jeg også sige til 1,8 mm rør. Det er den tynde. Fordi så kan du trække den helt stramt til hen over røret, og så kører det sådan set bare. Jeg vil hellere lige skifte.
Så skal vi have bundet lidt flash ind, og der tager jeg bare sådan lidt crystal flash her. Jeg tager bare et par stråler, og så lægger dem, binder dem ind, og så binder, lægger dem dobbelt. Der skal ikke være så voldsomt meget flash og bling i den her. Bare lige lidt, som kommer til at ligge herinde i, kommer til at ligge herinde i, i strussevingen. Sådan, så man får lidt det, der kan være sådan lidt ligesom en sidelinje. Hvor langt nogen er fået fat i her. Klipper vi dem af, så de, ikke, de må ikke være længere end, de må ikke være længere end strussen. Sådan der. Oh. Så tvinger jeg lige alting ordentligt ned her med bindetråden. Og så kan jeg godt tænke mig, at det er min, min chartreuse, der ligger øverst. Så nu tager jeg noget STF-dubbing. Jeg havde liggende her på bordet. Det er i hvert fald det, jeg brugte i den anden, men okay, det havde jeg ikke lige. Jeg har noget mere af det her. Streamer head dubbing. Jeg skulle næsten tro, at jeg kunne tænke mig selv noget af det. Det er der en lille smule flash i, det går nok. Det ser, det ser rigtig fint ud til den her. Spørgsmålet er, om det er for langt. Jeg vil lige se. Og det tager jeg simpelthen for, hvad skal man sige, og så binder jeg det ind helt op ved, for ligesom at give den her hovedet her og fluen her sådan lidt mere en sådan et, en transparent, men stadig sådan en krop, så den får en lille smule af det her hele vejen rundt her. Se, det er lidt for langt det her, så det. Det klipper jeg lidt af det forreste her. Stadig lige det længste. Sådan der. Så tager jeg det, jeg har faktisk har bundet fremad her. Så vender jeg det bagud også og binder det fast. Sådan så jeg får lidt en taperet krop her. Det ser fan galt godt ud det her. Hvis jeg skal sige noget, så har jeg faktisk måske brugt faktisk en lille smule for meget af det her. Det er svært at klippe af helt lidt det her. Sådan der, klipper jeg lidt af det. Fordi den skal være så transparent som overhovedet muligt. Og så, hvad skal man sige, så let og luftig som overhovedet muligt. Sådan der. Det ser godt ud. Og så har vi strussen der helt hen i enden til virkelig sådan at sparke og sådan nogle ting her. Den her flue her, den er måske 10 cm lang. Og hvis man synes, det er lidt langt, så kan man jo altid, så kunne man altid bare have lavet strussen lidt kortere. Det gør heller ikke voldsomt meget, hvis man med det her strus, hvis man forsigtigt klipper spidserne af det. Medmindre man har nogle helt fine spidser, men typisk så på, sådan noget strus, som, som man kan købe sådan en pakke til en 20 eller sådan noget, der er mange spidserne knækket, det kan I også se, de er her, så det er ikke helt så afgørende. Men, ja. Sådan. Og så skal vi have bundet den Carterøjs. Den Carterøjs strus ind. Det er fandme nogle flotte fjerde. Jeg får helt lyst til at danse kankang og alt muligt gøjl. Jeg er tit fundet over, at jeg ikke selv er bunker det her til sådan nogle dejlige mennesker, som godt kan lide at klæde sig ud og lave karneval og sådan nogle ting der, for jeg har jo masser af sådan noget her i alle mulige farver. Jeg synes, det ser ud som om alle deres dragter altid er brygget og bygget op af sådan noget her. Så. Men det er sgu ikke så meget af det. Det er nogle af de sjoveste salg, jeg har lavet, det har været sådan noget med at sælge sådan noget, 30 hele fasaner til det kongelige teater, der skulle lave Jeppe på Bjerget og sådan nogle ting der. Der er også en syrske, som kom, som skulle sy et helt jakkesæt af sorte skinnende natursorte fjer. Så hun købte mig simpelthen tør i alt muligt forskelligt, fordi hun lavede et helt jakkesæt. Det så sindssygt fedt ud. Igen også til et teaterstykke og sådan nogle ting der. Ja, det var historier fra. Og for pokker, Mads, det var da godt, men der er fisk på de pladser der, det er godt. Og vi smutter lige tilbage til fluen her. Rykker vi den en lille smule, så man lidt bedre kan se. Måske skal vi rykke den der lidt væk. Så prøver vi at låse den der.
Ja, lige præcis, Johannes. Jeg er enig. Den er virkelig fin. Nå, vi tager nogle af, vi tager en 3-4 stråler af den Carterøjs også. Af Chartreuse her. Jeg siger bare Carterøjs, fordi det var den gang en, der kom og spurgte mig om jeg havde nogle Carterøjs hackler. Ingen nævnt, ingen glemt. Det er fandme et fedt navn. Carterøjs. Ja, det kan man jo godt forstå. Hvis man aldrig har hørt det udtalt før, så er det jo faktisk en ganske fornuftig måde at gætte på, at det var det hed. Så skal vi have bundet de her ned ovenpå, så de er lige så lange som de hvide. Og de skal jo så ligge ovenpå, så de kommer til at være ryggen af den. Og bare få, hvad skal man sige, helt frit spil. Binder jeg dem godt fast her. Og her gør det ikke noget, at vi faktisk laver et lidt sådan længere hoved nu. Fordi vi kommer til at bruge noget UV-lim på det her. Sådan der. Så jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg har et lidt længere indbindingspunkt her, end jeg ville have, hvis det bare var... Altså, princippet kan man jo godt bare bruge fluen nu. Altså, man kan godt bare og så afsted og droppe UV-limen og alle sådan nogle ting der. Men hvis man gerne vil have, den lige skal se lidt ekstra sej ud og sådan nogle ting, så synes jeg jo, det ser rigtig fedt ud på den her, at give den sådan et hvad det hedder, et hoved, som er fluorescerende og sådan nogle ting der. Og det er også det, vi skal nu. Fordi nu skal vi i gang med at bruge, nu lader jeg bare lige en whip finish. Nu skal vi i gang med at sætte øjen på og bruge UV-limen. Og... UV-lim er noget, jeg øver mig meget på, fordi det er jeg bestemt ikke så god til, som for eksempel Coastfly er, og sådan nogle ting der. Jeg øver mig meget på det, og det bliver rigtig godt rigtig mange gange, men nogle gange, så bliver det også knap så godt. Og det her er jo live, så jeg kan ikke... Selvom det faktisk ikke er ret mange af videoerne, jeg tager om, jeg tror, det er under 5%, fordi det er der sgu ikke tid til. Det må sidde der i skabet, og så må det blive, som det bliver, fordi... Ja, vi kan jo alle sammen komme til at lave sådan nogle stritter som den her, ikke? En gang imellem, den er fin ude i vandet, så må det være fint, ikke? Kommer i hvert fald over i boksen, det er helt sikkert. Men nu siger jeg det bare, så er I advaret, at I skal ikke gøre sådan, som jeg gør, I skal gøre sådan, som jeg siger. Det måtte man også sige en gang imellem, når skolelærer. Så skal jeg fat i min UV-lampe her. Så skal jeg fat i min UV-lim. Jeg bliver tit spurgt en hel masse om... om hvad for en UV-lim, der er bedst og sådan nogle ting. Jeg kan sige det sådan her, RedSapen er god, Pros er god, Lunes er god. Det vigtigste, det er sådan set, at man har en god UV-lampe. Hvis man har en god, kraftig UV-lampe, så kan den sgu blæse det hele. Så kan den sgu hærde det hele. Altså, jeg har alt muligt forskelligt, jo, og det, altså, det er sgu ikke noget, der kommer sådan voldsomt nøje. Nå. Nu tager jeg min flue her, så lægger jeg den på, så lægger jeg den ned på siden, ned i vandret. Så tager jeg en lille smule UV-lim. Jeg tror faktisk, det her er en pro, fordi det var den, jeg lige havde stående. Hvis ikke den er blevet helt tør og helt størknet. Jeg kommer vist lidt ud nu. Kommer der lidt? Ja, og så skal man jo passe på, med ikke at bruge for meget her. Og tricket med UV-lim, det er sådan set at bruge lidt af gangen. Så nu tager jeg en lille bit smule. Så tager jeg mit øje her. Og det skal være et lille øje, 4 mm eller sådan noget. Og så sørger jeg for at skubbe det på plads, sådan så det sidder der, hvor jeg gerne vil have det. Oven i den der lille bitte smule UV-lim, jeg lige har lagt. Det er der. Og så låser jeg det. Så nu sidder mit første øje fast. Og det var en god start. Det her, det er den, der hedder Medium. Så den hedder Medium fra RedSap, og så hedder den Midflex fra Pro, og så hedder den, jeg tror, den hedder Thin fra Loon. Men den midterste altid er den, jeg bruger til UV-hoveder, sådan helt generelt. Den tykke er den, man bruger, hvis man skal bygge sådan nogle rejer, der ikke er andet end UV-lim næsten, sådan nogle Ternal-rejer og sådan noget... sådan nogle af de der meget realistiske rejer, så er det den tykke, man bruger. Den helt tynde, den bruger, kan man bruge som lak, eller også så er det faktisk primært brugt til sådan nogle helt små, sådan nogle tjeknymfer og sådan nogle ting der.
Så den medium, det er helt klart den, der bliver brugt mest af og solgt mest af. Skal jeg faktisk rykke den der en lille smule ned? Men man er også nødt til at kigge, at de ligger sådan nogenlunde over for hinanden. Der, jeg tror faktisk, den er der. Ja, den er der sgu. Åh ja, der er sgu en chance for, at det her, det går til liv. Livsiden, som man siger. Og så er det sådan set egentlig bare, nu tænder jeg min UV-lygte. Sådan så den, det skal jeg nok løbe lys på, sådan så den ligger tændt. Og så peger den i en helt, helt anden retning af min UV-lim, fordi det værste, der kan ske, det er jo, hvis jeg kommer til at lyse på der. På hovedet. Åh, undskyld. Kan I se, jeg har brugt en lille bitte smule lim, og så har jeg lagt øjerne, sådan så de ligger over for hinanden. Nu kan jeg se, der er noget her, der kunne blive farligt. Fordi der er en lille strigejavt der. Der, godt. Se, den der, den kunne have ødelagt det hele. Og så har jeg tændt min UV-lampe, sådan så den er helt klar til at give gas med om lidt. Og så klemmer jeg simpelthen, og tricket her er simpelthen bare at gøre det, hvis det skal være så flot som muligt, og så gøre det, altså at gøre det af flere omgange. Nej, se der. Det er ikke optimalt, det der. Den er lige en lille smule, har jeg ikke en dybning med, eller et andet, jeg kan bruge hurtigt i min fart. Jeg kan ofre på det, der. Ej, det er sgu faktisk okay, det der. Den får sgu bare en tur med. Så kommer det så ikke så nøje. Se, den har fået en, kan I se, den har fået en lille gevækst op der, og den er irriterende, men ja, det må være sådan. Prøv at lave det i så, altså så lidt som muligt af gangen, men stadig så få gange af det her som muligt, fordi ellers så, ja, så kommer det til at tage voldsomt lang tid at lave sådan en lille flue her. Og der skal jo gerne nogle flue i boksen, så man kan komme ud og fiske. Det der, det blev godt. Så får den lige noget. Glue. Det er ikke helt dumt, det der. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Det der. Det er sgu blevet ret lige. Faktisk. Så kan man lige give den en lille bitte smule mere. Lige hen over øjnene, så man er sikker på, at øjnene de sidder der. Men det skal virkelig ikke være meget. Fordi det, som tit ofte sker for mig nu, det er, at så skal man lige rette en lille bitte smule i den ene side. Og så... Så er man nødt til at rette en lille bitte smule i den anden side. Og så er man nødt til at rette en lille bitte smule mere i den første side. Og så en lille bitte smule mere i den anden side. Og inden man får set tomme, så har man sådan en klumpedumpe ting. Og det er i hvert fald ikke optimalt. Altså det man kan sige, det er... sådan der. Det er faktisk næsten blevet den flotteste, jeg har lavet. Den er faktisk blevet flottere end den, jeg laver i videoen. Lige et lille knold der, som irriterer mig lidt. Men det må jeg leve med. Lidt svært at se der. Altså jeg har jo en en til en bindevideo af den her flue også i 4K. Så der er det i hvert fald ikke noget problem at se præcis hvordan og hvorledes hvad jeg gør her. Men man kan sige, hvis man bøvler lidt, struggler lidt med det her UV-lim, så skal man jo bare vide, at hvis ens hoved er en lille smule asymmetrisk, så gør det jo bare at fluen den går mere levende i vandet. Det er i hvert fald det, jeg plejer at sige til mig selv. Og så er det jo at øve sig. Altså det er klart, den ser, hvis den er fuldstændig perfekt rundt og sådan nogle ting, så ser den sindssygt godt ud på Instagram. Men altså, det er ikke på Instagram, man fanger sin fisk. Det er det ikke. Jeg vil hellere have fluer, der fanger fisk, end jeg vil have fluer, der ser sindssygt godt ud på Instagram. Selvfølgelig fint nok, hvis man har lavet noget flot, og man er glad for det at smide fluer på Instagram. Men det synes jeg bestemt, man skal gøre. Eller på Facebook for den sags skyld. Det gør jeg jo også selv en masse. Men de fluer, jeg laver, er meget sjældent nogen, jeg ikke har tænkt mig at kaste efter nogen fisk. Og det samme er også det, der altid går igen, når jeg sådan sætter mig ned og prøver at finde på noget nyt. Så prøver jeg altid at tænke det som en fiskesituation først. Og hvad tænker jeg, vil fange nogen fisk? Frem for jeg tænker på, ej, det her det vil se bedre ud, hvis jeg lige gør sådan her, i forhold til, hvordan og hvorledes det ser ud på et eller andet sted. Fordi det er fandme, altså det er ud i vandet, det gælder jo. Det andet er fint nok, og sjovt nok, og det er jo sjovt at være kreativ og lave noget, som er æstetisk flot og sådan nogle ting der, og det er super fint, og det er der bare mange, der er bedre til end mig. Jeg synes, jeg er bedre til, eller det ved jeg ikke, om jeg er i hvert fald, jeg synes i hvert fald, at det bliver tit og ofte nogle rigtig, rigtig fornuftige fluer, jeg har forbundet, som fanger fisk, og det er jo det, der er mit formål, så det er super godt.
Jo, arbor på flue er mega fedt. Det skal du klart prøve. Det er mega fedt. Kigger lige her. Ja, men altså de her Magic Hats er fede til det hele. Altså de er måske lidt små til gedeflue, kan man sige, men jeg kommer der til at have dem på min tobis, og jeg skal også have dem på de fluer, jeg skal ned og fiske queenfish med igen her til foråret nede i Dubai og sådan nogle ting der, fordi det får dem bare til at svømme bedre, Dorado og alt sådan nogle ting der. Altså det er bare virkelig, virkelig fedt. Mads, den blå og den grønne Traveler er det samme stik som den almindelige Traveler, bare farvet og limited edition. Og det her med at skulle, de er nødt til at sende delene til et andet firma, der så eloxerer dem. Og det gør simpelthen, at hvad skal man sige, at farven at det at farve dem er en fordyrende proces, og det er derfor de er lidt dyre, og så fordi det er limited edition. Men jeg er snart ved at være løbet tør. Jeg tror jeg har et blå og to grønne tilbage. Og når de nu er sat ned, så er det er fandme skarp pris. Jeg har købt ret mange. Jeg har også solgt rigtig mange. Og de er virkelig, virkelig flotte begge to. Lino Hooks. Det er noget af en præstation, hvis du har fanget en kat, vil jeg sige. Så er du klart foran på point i at fange katte. Det har jeg personligt aldrig gjort endnu. Jeg har lavet en Grand Slam engang i fugle. En Grand Slam er jo, hvis man fanger en bonefish, en permit og en tarpon på samme dag. Jeg har gjort det i fugle på Los Roques, hvor jeg fangede en pelikan, en sule og en måge på samme dag. Jeg har også engang fat i en svane, der var knægt. Det var ikke godt. Den røg heldigvis af. Men det er fordi der på Los Roques, så er der også noget moe-show, hvor nogle små tun og alt muligt forskellige morass af jacks og sådan noget, de jager alle baitfishene sammen, og så koger det hele vildt, så kommer mågen og angriber op, og så når man kaster ud i det der, så er der cirka 50-50 chance for om man rammer en fugl eller om man rammer vandet. Hvis man rammer vandet, så får man bid. Så jeg har prøvet at fange nogle pelikaner efterhånden. Nå, mine damer og herrer, fluen er færdig. Og den er faktisk, altså der er lige en lille, den har lige en lille knold der, og nu prøver jeg at gøre noget, som man aldrig skal gøre. Men jeg prøver lige alligevel. Ah, det er sgu lige meget, det ser man ikke. Når musikken spiller, så ser man det ikke. Men den har en lille bitte knold lige der, som jeg er lidt træt af, og det er sådan set det. Man kunne jo sidde med lidt sandpapir lige puste den lidt ned. Det kommer så ikke til at ske, men den ryger i hvert fald direkte over boksen, den her. Og jeg er helt sikker på, at hvis det var dem her, jeg havde haft i boksen, den dag de der tun, jeg kom ud og fiskede de der tun, så havde jeg fanget mindst lige så mange tun, som jeg gjorde på min flat wings, fordi det her ser mindst lige så fedt ud. Strussen er faktisk en smule mere levende, end flat wingsfjerne er i vandet. Og i særdeleshed med det her Miracle Head, som jeg da varmt vil anbefale alle sammen og prøve at lege med, fordi det ser helt absurd fedt ud. Altså sådan en her foran en Woolybugger, eller sådan en her foran en Sonkerflue, eller noget i den stil, det går virkelig, virkelig fedt. Og altså, havet i åen, sådan nogle bulefluer, sådan nogle ting, der er det perfekt til. Det er også fint til laks, hvis der er meget vand, og alle sådan nogle ting, der man kan sige, til laks, hvis der er meget vand, så skal man i hvert fald sørge for, at fluen også er tung, så den kommer ned. Men altså, der er ikke den ting, som de her Miracle Heads ikke kan bruges til, og bruges til med held, for de er virkelig, virkelig, virkelig fede. Man også i gamle dage kunne få dem som Magic Hats fra Marc Petitjean, men det er lidt som om Marc Petitjean, han ikke rigtig gider at levere noget, så nu fandt jeg dem et andet sted fra, og så har jeg bare købt en bunke af dem, og lagt dem i butikken, fordi jeg har savnet dem til lige præcis sådan noget som det her, til generelt rigtig, rigtig mange forskellige mønstre. Leno Hooks, det som er med sådan noget extension her, det er, at det er meget, meget langt, og så er spidserne tit ikke ret kønne, så taperingen på, i hvert fald på det billige af det, ser helt forkert ud, så får du sådan nogle meget stumpe fluer. Men altså, hvis du har noget liggende, så altså, det er jo ikke svært at prøve. Altså, det handler om det her. Det handler om, at vi skal lege og lave alt muligt sjov og gøjl og gak. Ikke? Så altså, hvis du falder over et eller andet som billigt, og som ser sjovt ud, så altså, prøv. Giv den gas. Brug ting. Det er jo bare det. Ej, fedt, Omid.
Fedt, du fik bakset noget, fordi det er fandme træls at have sådan en hel jul der. Altså, som jeg sagde til dig, jeg havde jo selv mit helt gamle Force, hvor håndtaget faldt af efter 19 år eller sådan noget, jeg havde brugt det til alting. Og der skrev jeg til dem, og så... Men der tror jeg måske faktisk, de havde en spole, for de sendte mig en spole for $20. Men jeg smurte også tyk på i den e-mail, jeg sendte dem. Jeg sendte dem en 8-10 billeder, sådan taget igennem de sidste 19 år, alle mulige forskellige steder, hvor jeg sådan virkelig havde det jul der, sådan nogle ting der. Så jeg tror godt, de kunne fornemme på mig, at det var ret vigtigt med det jul der. Og så skulle jeg bare betale portoen for, at de så sendte mig en ny spole, men jeg tror, de havde den spole liggende. Jeg er ikke sikker på, at de har den spole liggende, som du mangler. Det vil du i hvert fald kunne se inde på, ja, nu hedder det ikke Waterworks mere, nu hedder det bare Lamson. Der har de sådan en side, der hedder Discontinued Models. Der vil du i hvert fald kunne se, om de har nogen. Jeg kan ikke huske, jeg kan ikke huske, om jeg tjekkede der faktisk. Det ved jeg faktisk, om jeg gjorde mit. Skaldet i byen lige frem. Den kamp, der den bliver gruset ind i, det styrer du bare helt selv, Lino Hooks. Det styrer du helt selv. Nå, mine damer og herrer. Til sidst vil jeg da slå et slag for, at jeg synes, at I skal, når I alligevel sidder her og keder jer, så synes jeg, at I skal smutte ind og så få købt noget strus og nogle Miracle Hats inde på webshoppen, inde på Nordic Anglers. Man kan få hele materialesættet til den her for 375 kr. Og jeg kan garantere jer for, at det her er en dræberflue. Hvis man godt kunne tænke sig at have en Tobias i boksen, så er den der altså, den er altså noget nær det mest optimale, man kan få. Ellers så tak til alle jer, som kiggede med. Det var fedt. Og så skal jeg lige se, om ikke jeg kan få gearet op på i hvert fald på det kamera, som filmer fluen til næste gang. Der må kunne findes en eller anden løsning. Jeg må lige gå i tænkeboks, og så give den gas med at finde et eller andet smart, som er federe. Men det her var i hvert fald ordene for nu. En pink flue, der skal fiskes hurtigt, og en Tobias, der også fiskes bedst, når den fiskes rigtig hurtigt. Tusind tak, fordi I kiggede med. Smut forbi Nordic Anglers, og knækker bræk derude. Vi ses på tirsdag.